Så har jeg også lige noget at spise her, fordi vi har fået de aller første antisem trøjer fra den nye kollektion. Og jeg synes lige, I skal se dem. Wow. Den der hvide tee der, den er fucking nice. Den er fucking dope. Det er lige det eneste sneak peek, I lige får nu. Udkommer 28. august. Vær klar. Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Ved hvad, jeg så normalt aldrig i tanktop, fordi at, det klæder mig sgu ikke. Men efter man er begyndt at træne, så ser det ikke helt dumt ud. Guys, jeg vil lave den her video, hvor jeg viser, hvad jeg laver i en uge som fuldtids YouTuber og streamer og sådan noget der. Fordi at jeg tænkte, at jeg skal en hel masse ting i den her uge her. Det er mandag i dag, jeg skal en hel masse spændende ting. Så jeg tænkte, jeg vil tage jer med på den tur, rejse, whatever. Jeg skal til Kolding i morgen, hvor jeg skal ned til First Grade, hvor vi skal arbejde på den nye antisem kollektion, som udkommer den 28. august. Den kan jeg godt glæde til, det bliver freaking nice. Det kan være, at vi lige får et sneak peek i den her video. Hvem ved. Og så skal jeg også til København, fordi jeg skal til et møde med Gonzo. Og så skal jeg muligvis også træne med Benjamin Menakel, en af godterne. Så ved jeg ikke, ellers hvad den står på. Der er i hvert fald planlagt masse den her uge her, siger jeg. Hvor jeg også siger, at jeg ikke ved, hvad jeg skal. Men der sker spændende ting at sige, og må ikke om, men, om der også sker noget, som man ikke lige har forventet. Så i hvert fald guys, jeg håber, I vil følge med i den her vlog her, hvor I ser hele min uge, hvad jeg laver. Og så kan I måske få et indblik i, hvad man sådan, eller hvad jeg i hvert fald har tænkt mig at bruge min tid på sådan nogenlunde som med fuldtid streamer og YouTuber. Planen i dag, det er, at jeg skal lige optage en video til min gamekanal. Når jeg gjort det, så skal jeg ind til Aalborg for træne en gang, for det kan jeg ikke gøre i aften. Når jeg så har været inde at træne, så skal jeg ind til noget, der hedder Club Wolf, som er en klub, som jeg skal lave en fødselsdags drukstream med den 28. august også. Så der dropper både antisim, og der kommer vild stream den dag. Så i aften, der skal jeg så stream. Så det er, hvad planen står på i dag. Følg med. Så har jeg forladt noget mad. Jeg har faktisk ikke spist noget, fordi jeg er midt efter min morgenmad og fik sådan noget peanut butter grød. Det smager fucking sygt. Men ja, jeg bliver en lort, og jeg skal op og træne. Jeg har pakket et kamera en gang, fordi jeg skal hjælpe min kammerat der, som har klubben, med at tage nogle billeder engang, fordi nu har jeg sådan et flæk kamera, så det tænker jeg lige at kunne gøre. Men ved du hvad? Inde i Aalborg på hverdag, der kan man ikke parkere gratis. Men mindre det er helt ude i siden af Aalborg, sådan noget Vestbyen og Aalborg Øst og sådan noget der. Så derfor har jeg sådan et skateboard her i mit bagagerum, fordi så kan man lige stille bilen 2-3 km væk og så bare køre ind for gratis parkering. Jeg skal også til København i den her uge jo, så der tager jeg også mit skateboard med, og så kan jeg bare køre det i København. Totalt smart, mand. Kan jeg bare holde. Jeg skal ikke lige hvor man holder gratis i København, men man kan holde ret langt væk eller tage offentlig transport, fordi at parkere bil inde i København, det er noget jøl. Kom på træner, og vi finder World inde på Dannebrogsgade i Aalborg. Det er den på Dannebrogsgade, den er sygt smurf, mand. Der er jordens største Fitness World. Det er ligesom, jeg går op til lidt derinde. Hvad hedder det? Jeg skal træne skulder og ryg i dag. Det bliver egentlig meget hurtig træning, fordi jeg er faktisk lidt forsinket. Fordi jeg skal være der kl. 14 over på klubben, hvor jeg skal tage nogle billeder. Kl. 13 nu, der var rigtig meget køen til Aalborg, as always. Sådan får man gratis parkering i Aalborg. Jeg står nu lige ude foran Club Wolf, og vi kan ikke vise jer så meget endnu, men den 28. august, der er fødselsdag, og der streamer vi herinde fra, guys. I kan lige prøve at... Jeg må ikke vise noget, men... Det er lige, hvad I kunne se. Så må I få en fornemmelse af, hvordan det er. Velkommen til alle sammen. Alright guys, nu er det tirsdag. Jeg er på vej ned til at træne, fordi jeg tænker lige at tage en træning inden jeg skal arbejde. Tænker jeg sær i dag. Jeg skal være i fødselskøret hele dagen, så jeg tænker ikke rigtig at få tid til at træne. Jeg gider ikke træne i aften, tænker jeg. Fordi jeg skal også tidligere op i morgen. Så vi tager en morgentræning. Klokken er 6:45, så det er ulideligt. Men we're gonna do it anyway. Hvad laver vi, Q? Vi er i gang med at finde ud af, hvor stort det print, der skal på den nye Antisimp College Edition t-shirt. Hvornår releaser den? 28. august, sagde du? Var det 28. august, vi sagde? 28. august. Det er fandme klar på. Hvad er der fest? Jamen, vi laver release team på klubben jo. Bra. Det bliver fandme. Det bliver sygt. Så kommer der, køberløn ud på anlægget. Gør der det? Det er planen. Okay, det er for sygt. Det er fucking fedt. Kæft, det bliver en fest, mand. Så jeg skriver her, jeg synes det er lidt forkert at sælge mundbind, som ikke er godkendt, og dermed høste penge på noget, som ikke er bevist hjælper. Hvad siger du? Så hvordan føler du lige nu, når du sidder med mundbind rundt om? Jamen, det er jo ikke sandt. Det er onsdag. What the fuckers? Hey. Hvad så? Morgen klokken er 06:49:24. Jeg har sommerferie. Man skulle da være et svin, hvis man ikke lige startede dagen ud med lidt chili, ikke?
chili hver morgen. Ja, chili hver morgen. Hver morgen. Wazza! Godmorgen, gamer. Godmorgen, mand. Du fik mig op på morgentræning. Hvorfor skrev du ikke? Hvorfor ikke skrev? Jeg skulle da nok op at træne. Det var du faktisk klar på. Ej, ikke klokken 7 om morgenen. Ej, det er fandme også lave. Jeg er parkeret derude. Der er lidt for lyst. Jeg kom ind til Gonzo, fordi at mig og Tassalle, vi skulle til møde herover sammen med nogle af de andre YouTubers, der også er her. Så det er lidt det, der er planen i dag. Vi skal til noget møde, vi skal gøre en masse ting. Vi skal i aften skal ud og spise. Men vi har fået nyt kontor på Gonzo. Nu ser vi, men mit management, Gonzo, har fået nyt kontor. Og det er bare stort. Det er fucking sygt. Og så er der studier og alle mulige sygt, der er blandet herinde. Der kommer til at være sådan en kæmpe studie, sådan noget vi kan op til i. Det er freaking vildt. Det glæder jeg mig til, når det bliver færdigt, jeg kan vise jer lidt mere af det. Martin, hvornår skal jeg sende den faktura på 500.000 for fordagtanken? Du vil sende den til næste uge, 2021, 2022. Det er orden. Det er jeg klar på. Det er jeg klar på. Velkommen til min bil. Den går 5. For 2,9. Jeg skal sove i ferie nat, fordi at når man er ude og rejser, så er hotellet dyrt. Og så låner jeg lige, så er Lisa hans sofa. Hotel Føvlig Tær. Var der hovedet plads på sofaen? Nej, men der er en seng. Der er en dobbelt seng. Der er en seng. Vi skal putte. Det er fungerer godt. Det er klar på. Det er fungerer godt. Gud er før sutter. Hej og velkommen til endnu en dag. Ej, okay. Det er torsdag i dag, og jeg skal hen til SteelSeries til et møde, hvilket er god banger. Og så skal jeg efter det have aftalt med Jeppe Ølgaard. Fordi vi var oppe i Gonzo i går, at jeg skal træne med ham og Benjamin. Så det bliver fucking drenge. Det glæder mig til. Og så skal vi lave en aftensmad i aften af planen, så det er jeg fandme klar på. Jeg er sådan lidt semi-utilfreds. Jeg har lige givet 50 kroner for holdet i 2,5 timer. Jeg skal også over og træne ved godterne. Hvad hedder det? Men det gik rigtig fedt til SteelSeries-mødet. Det skal I fandme glæde jer til, og jeg kan snakke lidt mere om det. Fordi at, der kommer til at ske spændende sager en ting eller to. Så jeg fandme lige op og træne med godterne. Velkommen til Benjamin House køkken. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man skal. Benjamin House. Benjamin Harhus køkken. Skal vi have her, at vi har købt sådan noget tandoori masala, og så har vi købt noget teriyaki, og så skal det bare marineres i stykker. Det skal det. Hvordan lugter det? Hvordan lugter det? Det take a good old sniff. Lugter af rå kylling. Ah, ja. Yeah. Sådan en god morgen. Yes. Det er fandme klar. Så. Ah, ja. Yeah. Det er lige mig. Hvad sagde du? Velkommen til Jackstars Marinade Guide. Vi har en teriyaki sauce her, marinade. Bare have dobbelt op med noget på. Sådan der. Der er lidt for meget måske. Det chiller på. Hvad er I med det? Det chiller man lidt med. Så tager man lige en lugter. Den er meget god. Så tager man lige dobbelt op med noget på. Hvad er det her? Det er hvidløg. Jeg tager lige 10. Sådan der. Så det er jeg fandme klar på. Chili. Det er jeg fandme også klar på. Sådan der. Og hvad har vi mere? Vi har noget paprika. Den skal bare have. Der er hul i toppen. Det er jeg klar på. Det er jeg fandme klar på. Og så skal den bare køres rundt. Og der kan godt komme noget mere teriyaki på. Det er jeg fandme klar på. Nu gør vi lige sådan der. Det er bare shots det der. Det er så meget godt. Du gør det ikke? Det er bare lige lov til at chille det, så når det kommer på panden, så smager det som tre våde drømme. I streg. Om jeg var B. Nej. Oh my god. Ro på. Nogen har glemt at tage trøje på. Øj, det har du vist også, min sko på. Det er jeg fandme klar på. Hvad hedder det? Skal vi lige menuen her, ikke? Vi har noget pasta pesto. Lyden. Nej, jeg tabte ingen. Der er bare intet lyd overhovedet. Det er lige no sound. Jeg havde regnet med, det var sådan. Så er der teriyaki kylling, og så er der robrødskartoner, og så er der fandme Grand Seri. Årh, good sound. Hold da kæft, men fuck dig. Skal bare gå ind på P-hop, og så lige indsætte sådan en sound effect bagefter. Ah, yes. Welcome til endnu en dag. Det er fredag dag, og jeg er så småt på vej hjem af København. Hvad hedder det? Jeg har et møde med First Grade igen i dag, hvor vi skal have snakket omkring noget antisimp, og så får jeg også nogle prøver med hjem. Så den glæder mig til at kunne vise jer, fordi jeg har ikke engang set dem nu, så det bliver mega fedt. Men nu skal jeg lige en gang og lige have nogle snacks til turen, fordi jeg er sikker halvvejs, så lige have nogle vinbrød eller et eller andet fuck, man lige kan guffe på turen, ikke? Hvad skal vi nu, Jesper? Vi skal ind og snakke business. Antisimp business. Antisimp business. Og du tør godt at lade mig køre? Jamen, jeg er sådan lidt af en simp. Du simper lidt for mig? Jamen, jeg sidder her ved siden. Du simper faktisk lidt for mig? Ja, det gør jeg. Kom altid sådan, hey Jax, hvad så? Glæder mig til at se dig her på underbukser og sådan noget. Har du et par kugler med til mig? Eller rumkugler? Jeg har givet kage i dag. Ja, du har givet kage i dag. Er det god? Ja, det var det. De har ikke studenterbrød. I Lund og Skov. Kommer aldrig herned igen. Nej. Fuck, det er varmt. Er der ikke aircondition? Den der er ved at dø her. Jo, men den er der, altså. Du skal bare tænde bilen. Ja, er den startet? Sådan der, så starter aircondition. Så kan man. Det er rigtigt, fordi den motor skal først dreje for aircondition. No. Alright, godt. Det var faktisk et rigtig godt møde. Og jeg har faktisk lige noget, jeg lige skal vise jer. Fordi at vi skulle lave nogle underbukser, det var jo til møde om. Men vi står lidt i valget imellem, hvad for nogle type det skal være. Det vi har at gøre med her, det er sådan, det er lidt min præference. Det ved jeg ikke, hvad I synes. Men det er fordi, vi vil gerne lave boxershorts, for jeg synes, der er ikke nok boxershorts. Så jeg vil gerne lave anti-simp boxershorts. Og så har vi dem her. Det er sådan superhumanebukser, som jeg godt kan lide at gå i. De laver sådan noget løst stof. Lidt bomuld, ser ud til sådan lidt råt. Og så er der sådan nogle her, som er lidt mere sådan nogle, jeg ved ikke om I kan se forskel, det er sådan nogle med knapper foran, så vidt jeg er sådan knappet hul her.
Og forskerne er egentlig bare, jeg tror, de er de lidt mere elastiske end dem her. Sådan, det er lidt mere hovedstof, sådan noget vævet syd noget. Og så der er det sådan noget bomuld. Men hvad synes I, der er fedest? Det er jo egentlig ikke kun mig, der skulle synes, det er nice, fordi at, der skal bestilles nogle stykker hjem. Så hvad synes I? Og så har jeg også lige noget, jeg skal vise her, fordi vi har fået de aller første antisem, tror jeg, fra den nye kollektion. Og jeg synes lige, I skal se dem. Wow. Den der hvide cheetah, den er fucking nice. Den er fucking dope. Det er lige det eneste sneak peek, I lige får nu. Udkommer 28. august. Vær klar. Det var alt, jeg havde for den her vlog af. Jeg skal hoppe hjem af nu, og så skal jeg en tur i fitness, inden jeg smutter helt hjem, lige på vej til Aalborg. Og så er det. Det var min uge. Jeg håber, I nåede at følge med, og så smid et like på den her video, hvis I gerne vil se mere ligesom den her. Og så ses vi bare i min næste video. Peace out.